Hej, det er det. Velkommen til Intech.dk med Gexi Bring. I dag skal vi kigge på et Gigabyte Force K7 Stealth Gaming Keyboard. Grunden til, at det hedder Stealth, fordi det ikke er mekanisk, det er et membrantastatur. Men til gengæld så er det utroligt lækkert membran. Det er sådan meget lydløst, og det er utroligt lækkert at skrive på. Min kæreste bekræfter med det. Det fås med små støtteben herunder, så man lige kan slå det lidt op. Det her er det forhøjer tastaturet med cirka 1 cm, tror jeg, hvis det er, hvis man er sådan meget præcis. Men ja, det er blevet testet af lidt af mig og meget af min kæreste, der er lidt til MPF, og fik testet rigtig godt igennem, og vi bliver se også den her Tech.dk lidt på hendes meninger. Men lad os starte med nogle mål. På den lange led er den 47 cm. På det aller bredeste sted er den cirka 19 cm og 9 mm eller noget af den stil. Højden på det er omtrent de 4 cm. Og der er mange, der spørger, hvorfor måler du med en tommestok, og hvorfor måler du det hele taget tingene? Det er fordi, at der er mange, der bliver overrasket over størrelsen på de ting, de bestiller. Og jeg vil rigtig gerne have folk, de kan sidde med en tommestok og tænke, okay, det er så stort der. Og kan det stå på mit skrivebord? Er der plads til det? Og det kan man nu, hvis man nu har målene. Men ja, lækker tastatur, jeg har sat det til. Jeg ved ikke, om I kan se det nu, der er blåt lys i. I kan se det lige. I kan se det der. Det er sådan set også det eneste sted, jeg selv kan se det. Det var lidt uprændt. Sådan der. Nu kan I se, der er blåt lys i, ikke? Og det kan skiftes til grønt og lysblåt og ingen lys. Og man kan selvfølgelig skrue op og ned for lyset på den medfølgende knap heroppe til at skrue op og ned i lysstyrke. Og her den her siden af den til at skrue op og ned for volumen på selve computeren. Bagpå, ikke det store. Vi har nogle fødder her. Lækker med gummibelægning, så de til at holde ud, og så står der bare sted. Og masser af store, læg mærke til, der er store gummiplader på her, så det bliver på bordet der, hvor der er placeret det. Det vejer sådan okay, altså det har en fin vægt, det er ikke sådan noget tyndt plastiklort. Man betragter det som værende sådan, okay, det er holdbart altså. Jeg ved ikke, om jeg kan ikke bryde det særlig meget, det kan jeg ikke, så det er bygget rimelig solidt. Som sagt, min kæreste har brugt til MPF, og hun kunne lide det. Og når min kæreste siger, at hun kan lide tastatur, så er det utroligt sjældent, fordi hun hader alt, hvad der er sådan noget over gaming gear. Det kan min kæreste ikke fordrage. Så når hun endelig siger noget godt, så er det vist ved at være rimelig godt. Og det koster ca. 600 kr. På markedet, og det er designet til gaming. Vi har ikke nogen makroer, vi har ikke nogen programmerbare taster. Til gengæld så har vi nogle Google Plus konto, noget Facebook, noget Twitter, hurtig access, e-mail, vi har noget... Jeg mener, den der F6, det må være til noget jobliste, så har vi noget lommeregner og et musikprogramsbotten, så har vi selvfølgelig vores play and pause, stop, tilbage, næste nummer. Lidt forskellige knapper rundt omkring, jeg kan lige tage og kigge på dem her. Ellers udmærket tastatur. Ledningen her er slivet, utroligt lækkert slivet, dejligt her. Den er faktisk rimelig lang. Lige nu går den over til min computer, og der er et stykke vej over, og det klarer den sgu egentlig meget godt. Der er en lille bitte knop på F til folk med blindhed. Hvis de nu skal finde ud af, hvor de er henne på tastaturet, så er der på F og J, så man kan sådan nogenlunde lokalisere, hvor man er henne. Også hvis man sidder og gamer i mørke, og man ikke har givet at tænde lyset, så... Ja, så kan man jo udmærket gå ind og mærke på, hvor det er henne. Udover det, så lad os da kigge på nogle specs på det her lækre tastatur. Jeg har stadig kassen stående lige her. Vi har som sagt vores color change, on off, lyd, dynamisk volume og backlight control. Vi har en scissor key structure, det vil sige at den måde, det er sat op på, det er sat ligesom sådan en, hvis jeg kender de der sakselifte, der kører op, det ved I sikkert ikke, hvad jeg snakker om. Men det er sat op utrolig holdbart, så vi kan se et eksempel på det der. Kan I nok godt. Der går en ind, hæfter på midten over til den anden, og en op her, hæfter på midten over her til, og så sidder de sådan et tisser, så det føles lækkert at trykke på dem. Der er meget, meget kort actuation punkt, det vil sige, at når du trykker på knappen, så sker det med det samme stort set, fordi der er ikke så langt at trykke. Der er de her hotlink feature keys, vi har noget anti-ghosting around VASD cluster, det vil sige, jeg mener, at ghosting det er, at den godt kan tåle, at du trykker på alle knapper med en gang, uden at den tænker, åh nej, jeg kan ikke sende så mange signaler og hjælp, og så kan den ikke sende det. Men den er forberedt til hardcore game, hvor du bare trykker løs, like shit, altså virkelig bare trykker hardcore til. Men ja, det her det er bare min Tech.dk af et Force K7 keyboard fra Gigabyte, står jeg op. Og det er utroligt lækkert tastatur, jeg kan godt lide det. Jeg vil anbefale det til folk, som ikke har røven fuld af penge. Folk, der rigtig gerne vil have et lækkert tastatur. Og måske også et, der ser lidt fedt ud, og måske passer godt sammen med noget, vi snakker, passer sammen med hele Avia-serien stort set passer det utroligt godt sammen med. Det er holdbart, det kan holde til noget LAN, det kan holde til at blive mishandlet, altså... Vi snakker virkelig bare hammer løs på den her, altså det er fedt, det er det virkelig.
Lad os se, hvad kommer til at trykke på afslut. Nej, sådan der. Fint nok. Men det er, som sagt, utroligt lækkert tastatur. Jeg vil nok give det en... altså, på, hvis man skal basere det på prisen, altså der er ikke nogen makroer, vi har ikke noget sådan specielt lir eller andre former for ekstra justerbare ting, så vil jeg nok basere det på en god 6'er. Fordi, ikke fordi, at det er super sindssygt, men fordi det dækker de behov, som man muligt kan forestille sig til 600 kroner. Jeg ved godt, det er, hvis man kan forestille sig, der er high-end keyboards til 600 kroner. Man kan godt få et keyboard, som kan helt vildt mange ting til 600 kroner, men så går det i stykker med det samme. Det her er nok den bedste kvalitet, du kan få for 600 kroner, hvor du samtidig har en lille smule funktion i forhold til nogle genvejstaster og numpadden her, og lys og fedt design. Også utrolig lækkert design, udfærdet i massiv plastik. Og nu tænker jeg sikkert, at der er ikke forskel på plastik. Jo, der er. Hvis I tager et Commodore 64-tastatur, så er det skrøbeligt plastik. Det her, det er det nye massive plastik, som de bruger i vore dage til stort set alle ting. Men i hvert fald, mit navn er Gex, og tak fordi I gad at kigge med den her Tech.dk af Force K7 Stealth Gaming Keyboard fra Gigabyte. Og tak til Gigabyte for at sponsorere det. Det var super lækkert, det var lov til at vise det til mine kære seere. Og ja, vi ses i næste video. Hej hej.